På en blød bakke under en lys måne kiggede Gulhund og Himmelblå Kat op med nysgerrighed. Pludselig lagde de mærke til, at månen havde tabt noget af sin glans. Himmelblå Kat sagde blidt: "Vi må finde ud af, hvad der sker." De kravlede op på Vis gamle ej, som havde levet længe nok til at se mange mysterier. "Vis gamle ej," hviskede. "Det ser ud til, at Natspritten er ked af det i nat." Besluttet satte Gulhund og Himmelblå Kat sig for at finde Natspritten. Ved kanten af en skinnende sø sad Natspritten alene og så ensom ud. "Hvorfor er du ked af det, Natspritten?" spurgte Gulhund venligt. "Jeg har tabt min stjernehalskæde," sukkede Natspritten. "Den hjælper månen med at skine." "Vi hjælper dig," lovede Himmelblå Kat med glimt i øjnene. Sammen ledte de efter under sten, gennem buske og rundt om søen. Gulhunds næse vippede, da den følte noget, der glimrede under vandet. Omsorgsfuldt dyppede Himmelblå Kat en pote i det kølige vand og trak ud det glimrende halskæde. Nattefeen smilede strålende, og straks begyndte månen at skinne klarere. Taknemmelige og glade vinkede Natspritten farvel, da Gulhund og Himmelblå Kat vendte hjem, vidende at venskab havde gjort natten lysere. Nu skal vi lære at tælle. 1 katalog. 1. 2 hunde. 1. 2. 3 grise. 1. 2. 3. 4 pindsvin. 1. 2. 3. 4. 5 dinosaurer. 1. 2. 3. 4. 5. 6 får. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7 hamstere. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8 kaniner. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9 aber. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10 fugle. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Pigle var fuld af latter, legede i sin yndlingsmudderpøl. Men A.K. Hans elskede bamsegris, Piggy, var væk. Er der nogen, der har taget Piggy, tænkte Pigle overrasket. Med et forstørrelsesglas i hånden sagde Pigle selvsikkert: "Vi skal finde den person, der tog den." Hans venner, Porky og Grissa, var enige. "Vi finder Piggy," råbte de i kor. De påbegyndte deres søgen straks, fast besluttet på at afsløre hemmeligheden. De ledte gennem høstakke og gik herefter stille ind i den gamle lade. I værkstedsskuret var der et rodet rod.
Værktøj, haveartikler og gamle potter var spredt ud over det hele. Finder vi nogensinde din legetøj? Spurgte Grisa bekymret. I opbevaringsområdet var der mange ting at klatre på. De klatrede op ad stiger, kasserer og hylder. Men på trods af den sjove klatring, var der intet spor af Pigles legetøj. I køkkenet kiggede de under bordet, bag store sække med mel og ind i alle skabene. Legetøjet var pist væk. Griseungerne blev meget ængstelige. Men så, ved det store gamle egetræ, løste Pigles øjne op af erindring. Jeg husker nu, udbrød han. Han havde gemt Piggy under rødderne for at beskytte ham på en regnfuld dag. Forsigtigt tog Pigle Piggy fra gemmestedet og krammede ham tæt. Mysteriet løst, fejrede han. De andre griseunger dansede rundt og delte glæden. Til sidst havde Pigle blot glemt, hvor han havde lagt Piggy. Sikke en morsom og herlig dag, grinede Pigle. Med Piggy ved sin side følte Pigle sig glad igen. Han fortsatte legen, indtil nattehimlen var fyldt med stjerner. Da mørket lagde sig over gården, sov griseungerne udenfor. Pigle drømte søde drømme om sin dyrebare legetøj, Piggy. Der var engang, i en verden dækket af funklende hvidt sne, 3 små grisebasser ved navn Nøffe, Pølle og Grisebasse. Sne, sne, så meget sne, udbrød Nøffe. De 3 små grisebasser nød at lege i sneen. Et tykt lag sne pyntede skoven. Det var den sidste nat før juleaften, og alle grisebasserne så frem til den med spænding. Grisebasserne hoppede og sprang rundt, fyldt med glæde. De så ivrigt frem til julefesten hos bedstemor. Bilen er helt begravet under sneen, udbrød Grisebasse. Hvordan skal vi nu komme til bedstemors hus? Vi må ikke gå glip af bedstemors julefest, erklærede Grisebasse. Grisebasserne var bekymrede, men de fik hurtigt en idé. Lad os tage på rejse gennem den fortryllede skov. Det bliver en spændende oplevelse. Før de vidste af det, var grisebasserne ankommet til den funklende skov af sukkerstokke, hvor de spiste sukkerstokke, indtil de var mætte og tilfredse. At spise sukkerstokkene gjorde dem tørstige. De blev overvældet af glæde, da de stødte på en flydende flod af varm chokolade med skumfiduser. Grisebasse så bekymret ud. Hvordan skal vi krydse floden? Spurgte hun ængsteligt. Nøffe kan ikke svømme endnu. Som for at lette deres bekymring viste en magisk Effe sig selv, hendes vinger glimtende med iskolde gnister. I er næsten der, udbrød feen og dækkede grisebasserne i Fe-støv. Inkredibelt. Vi svæver, sagde Pølle, da de begyndte at lette fra jorden. Vi skal flyve højt op over skyerne, udtrykte Pølle glædeligt. Det her er super sjovt. Da deres fantastiske flyvetur nærmede sig destinationen, pegede Grisebasse begejstret. Kig der, råbte hun ud. Bedstemors velkomsthytte, lige neden for os. Lettet og glade ankom de til bedstemors hus. Bedstemor var udenfor og tog imod dem med et varmt smil, da de nærmede sig. Inde i huset var det varmt og indbydende. Deres øjne strålede ved synet af julegaverne, og juletræet var smukt pyntet. Med et muntert ho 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 trådte julemanden ind i rummet. Grisebasserne flokkedes omkring julemanden med forventning. Det var tid til fortælling, og grisebasserne elskede at lytte til historier. Grisebasserne var nu helt udmattede. I det de lagde sig til at sove, mumlede Pølle sagte, det her var det største eventyr af alle. De 3 små grise og deres togeventyr. 3 unge grise, Porky, Pigle og Grisa, går gennem landskabet, da de finder en togstation. Porky siger, se, en togstation. Lad os kigge på togene. Grisa svarer, jeg har altid gerne ville prøve at køre et tog. Skal vi ikke prøve det? Pigle er enig, lad os gøre det.
vi kan lade som om, vi er togfører for en dag. Grislingerne går ind i togførerens kabine og sætter sig til rette. De tager deres konduktørhatte på og griber kontrollerende. Porky udbryder, her går vi, det er tid til afgang. Grisa siger, jeg skal ringe med klokken, hør hvordan den lyder. Pigle siger, og jeg skal puste i fløjten, lyt til den. Da toget begynder at bevæge sig, kører det igennem marker, og dyrene kigger på dem fra siden af sporet. Porky siger, vi har nået vores mål. Vi kører toget. Grisa peger og siger, se, der er køer derover. Pigle bemærker, og der, vi har høns. Da toget stopper på en station, står en gruppe børn og venter på at stige på. Grislingerne hjælper dem med at finde deres pladser. Porky meddeler, alle passagerer er ombord. Vores næste destination bliver spændende og herlig. Grisa foreslår, sørg for at hilse på jeres venner, når vi kører forbi. Pigle tilføjer, og hold fast. Denne rejse bliver ophidsende. Toget kører videre og tager fart. Grislingerne er begejstrede og viser deres glæde med højlytte udbrud. Porky siger, det her er den dejligste dag. Grisa kommenterer, jeg vil gemme mindet om vores togtur. Pigle er enig, helt sikkert, sikke en fantastisk oplevelse. 3 små lam. Der var engang 3 små lam ved navn Bløde, Ulle og Barber. De boede på en frodig grøn gård med deres vogter, som sørgede for, at de altid havde masser af frisk græs at spise. På en klar, varm dag besluttede Bløde, Ulle og Barber sig for at have en spændende oplevelse. De klatrede over hegnet og begyndte at udforske det store område uden for deres gård. Mens de vandrede, kom de til en stor dam. Bløde tøvede med at nærme sig vandet, men Ulle og Barber var nysgerrige efter, hvad dammen gemte. De overtalte Bløde til at følge med dem, og da de kom nærmere, så de dammen fyldt med farverige fisk. De nød synet af fiskene, der svømmede gennem vandet. Senere fandt de en eng fuld af vilde blomster. Bløde, Ulle og Barber blev henrygte over farverne og duften fra blomsterne. De galopperede og legede blandt blomsterne og sugede det dejlige landskab til sig. Da dagen blev til aften, indsete de 3 små lam, at det var på tide at vende tilbage til gården. De var trætte, og deres uld var en smule beskidt, men de var glade for dagens eventyr. Da de kom tilbage til gården, var deres vogter lettet og glad for at se dem uskatte. Fra denne oplevelse forstod Bløde, Ulle og Barber, at det at søge nye oplevelser ikke bare var fornøjeligt, men også en vigtig måde at lære om deres omgivelser på. I en verden, hvor fantasi og virkelighed flettes sammen, boede Gul Hund og Himmelblå Kat i en hyggelig landsby, omgivet af endeløse marker og mystiske skove. Pludselig hører de et højt brak i nærheden. Lad os tjekke det, sagde Gul Hund. Jeg tror, det kom fra vores baghave, sagde Himmelblå Kat. I deres baghave fandt de et lille rumskib, glat og skinnende med avanceret teknologi. Inde i rumskibet sad Sorp og holdt en svag og ødelagende kugle. Tak fordi I fandt mig. Mit navn er Sorp. Jeg blev væk, fordi min kugle er gået i stykker. Det er sådan, jeg rejser gennem rummet, sagde Sorp. Bare rolig, Sorp. Vi hjælper dig med at komme hjem igen, sagde Himmelblå Kat. De satte apparatet på rumskibet og aktiverede Sorps kugle. Rumskibet startede. Vi tager afsted ud i rummet. Nej, asteroider forude. Apparatet virkede. Vi er i sikkerhed. Nej, en robotvagt blokerer vejen. Hurtigt greb Gul Hund en skinnende ske for at distrahere vagten. Planen virkede. Mens vagten blev distraheret af skeen, fløj de sikkert forbi. Vi klarede det. Det er endelig hjemme. Tak for jeres hjælp. Tag disse briller for at kigge på stjernerne. Det var så let. God rejse. Lad os kigge på stjernerne. Universet er fantastisk. Regnbueeventyret, De forsvundne hvalpe.
En klar og lys dag lagde Gul Hund og Himmelblå Kat mærke til en opslagstavle dækket med billeder af forsvundne hvalpe. Det er forfærdeligt, udbrød de og kiggede chokeret på hinanden. På jagt efter spor talte Gul Hund og Himmelblå Kat med fuglene, der fløj ovenover. Hvalpene er på en sky, kvidrede en hjælpsom fugl. De takkede fuglene og var fast besluttet på at redde hvalpene i himlen. Vi er nødt til at hjælpe dem, erklærede Himmelblå Katalog. De fandt et kort med en regnbue og forskellige steder. Denne regnbuesti vil føre os til hvalpene, indikerede Gul Hund med en pote. Mens de rejste på regnbuen, var den glat og tåget. De sprang over store regndråber og manøvrerede under bløde skyer. Lad os fortsætte, motiverede de hinanden og fortsatte uden pause. Mens de svævede gennem skyerne, forvandlede Gul Hund og Himmelblå Kat den tagede luft til en spændende oplevelse. At glide på skyer er spændende, udbrød Himmelblå Katalog. De bevægede sig hurtigt mod hvalpene, og deres glade lyde rungede i himlen. Endelig fik de øje på hvalpene på en sky. De unge hunde så forskrækket ud, men var uskatte. Vær ikke bange, vi er her, beroligede Gul Hund og Himmelblå Kat dem med lindrende smil. Med omhu førte de hvalpene ned fra skyen. De bar nogle, og andre fulgte efter, hoppende af glæde. I er ude af fare nu, forsikrede de dem og førte dem tilbage til sikkerhed. Da de var på jorden, var alle i festligt humør. Venner og familie klappede, tillykke til Gul Hund og Himmelblå Kat. Hvalpene viste deres glæde ved at låre energisk med halen. Da de vendte hjem, førte Gul Hund og Himmelblå Kat hvalpene gennem markerne, mens de mærkede trætheden i deres poter. Vi er næsten der, motiverede Gul Hund dem, med tanker om hvile i alle sind. Det er tid til at hvile, grinede Gul Hund og Himmelblå Kat, da de iagttog hvalpene begynde at falde i søvn. De krøb alle tæt sammen, udmattede men tilfredse efter deres store eventyr.